Hejsa. Mit navn er Kasper, og jeg skal igen i år være med på sommerskolen for de ældste. Jeg skal være tilknyttet 9. klasse igen for 5. gang, tror jeg. Jeg glæder mig rigtig meget til at selvfølgelig være sammen med alle de dejlige børn og unge mennesker og lave en masse forskellige fede aktiviteter, hvor vi har indflydelse på, hvad vi synes, at der kunne være fedt for dem at lave. Men lige så meget, at de kan få lov til at komme med deres input og få lov til at fylde op med, hvad de vil bruge deres sommerskole på. Jeg er aktivitetsleder, så derfor så har jeg en masse gode idéer til, hvilken retning at vi kan lave en masse fede aktiviteter i. Men glæder mig også rigtig meget til. Min erfaring siger mig, at de unge er virkelig gode til at komme ind på til, hvad de vil. Med 9. klassen, der glæder jeg mig rigtig meget til at følge dem i de 3 uger, hvor de udvikler sig helt vildt meget og virkelig er samtømmer som en gruppe. Det er altid mega fedt at være en del af. Så glæder jeg mig rigtig meget til at være sammen med alle de dejlige kollegaer, nye som gamle. Så glæder jeg mig bare til 3 dejlige uger med fuld fart på og rigtig godt samarbejde og sjov og alt det, der hører med.